råbet, vel? Gevirtstraminer! Jeg tror jo, det er Morten, der nåede tog i efterhånden. Sikkert. Det gætter du bare. Nej, men jeg har skrevet til hans bror, han har ikke svaret, så hvis... Så han er pinlig bort, så han er ikke... Hvis han sad i tog, havde han nok tid til at svare. Det er også rigtigt. Han løber rundt. Der siger, stryger 13 skjorter. Ja, jeg kan ikke vide, hvad han skal have på. Og så lige en pizza og... Ja. Ja, det går op i Arne Gamer om, jeg har også Arne, så... Super! Åh, vi går ganske klip det afsnit. Goddag, og velkommen til Wine Factory. Ved siden af mig sidder Mark Gerts rensmand Jøns. Det bliver simpelthen nødt til at gå ned på det spørgsmål, ja. Mark. Og mit navn er Tobias Lipti. Mark, i dag fortsætter vi vores Alsace-tur, og vi håber altså, at I har kigget med, for det har været en fantastisk tur igennem Alsace. Vi har prøvet så mange lækre store vine. Vi har været meget positivt overrasket over det niveau, som vi har fået tilsat af de forskellige importører, som man jo kan se i de foregående afsnit her, og også afsnit, der følger. Ja. I dag så skal vi vende blikket mod en druge, der hedder gevirtstraminer. Det skal vi nemlig. Gevirtstraminer er en lidt anderledes grøn druge, i og med at den faktisk ikke, groft talt, ikke er grøn. Den har sådan en lidt pink farve, når man står og kigger på den, når den hænger på planten. Lidt ligesom Pinot Gris også kan være sådan lidt grå, grå lidt af det, ja. Ja. Udover det, så er det en druge, som gør sig bedst i de kølige egne, Alsace for eksempel. Du ser også i Schweiz, Østrig, Tyskland, ja. Og den leverer nogle vine, som ofte er meget aromatiske, og druen har naturligt et lidt højere niveau af sukker, så dermed også udmærket til søde vine, som igen er til kraftig mad. Ja! Stærk mad. Ja, jo, altså det vil sige, nogle gange er de så søde, man kan bruge dem til desserter, og ja. Nogle gange så er de bare velegnet til sådan thai, asiatisk spicy mad. Ja. Det her med, at de ofte er søde selvfølgelig, og så har gevirtstraminer bare den her, mange kalder det sådan en krydret sødme. Mm. Meget, meget specifik smag, som nogen elsker. Jeg er rigtig, rigtig glad for det også. Det er bare sjældent, at jeg finder anledninger til at bruge sød hvidvin. Så jeg får ikke drevet det så tit, men jeg kan rigtig godt lide det. Så vi har igen tre levende billeder sat op. Der skal være det forskellige smag på. Nu har vi stillet op på den her måde, men jeg kunne godt tænke mig at starte med Muret. Ja, Muret. Er det fordi, du tænker, at Muret jo er meget klassisk, meget sådan stålsat? Jeg tænker, at den er mere stålsat. Der står jo, altså hvis man læser bagved, hvad den skal serveres med den her, der skal være desserter, eksotisk mad og sådan noget. Det kunne godt være eksotisk mad. Ja, super, lad os gøre det. Le cuisine exotique. Jamen det er rigtigt, det er decideret eksotisk mad. Ja. Muret, som vi havde inde på før, utrolig respekteret, meget, meget anerkendt, gammel producent. Som her i 2011, super varmt år, meget, meget godt år, som typisk laver vine, der sådan er relativt tidligt modnet. Ja. 13,5%, og så er der jo ikke så meget andet, så siger det. Og du sagde, hvor vi havde fået den fra? Nej. Skål på den? Det kunne man sige, for eksempel. Og man kunne sige, den koster? 120 kroner. Det gør den. Ikke så gylden i farve, som jeg havde regnet med faktisk, men det er jo igen, ja. Jeg kan jo lige nævne, for dem som ikke trænger det, at de har jo et højere sukkerniveau, de her vine, eller druer til at starte med. Det betyder også, at der er højere potentiel alkohol, og vi ser måske nogle vine, som faktisk er, nu nævnte jeg her, var det 13,5? Ja. Ja. Altså, i forhold til de risninger, vi ellers har haft i vores Alsace-tema her, så er vi højere. Ja. Vi kommer op 14% her, og ved ikke, hvad den ligger i. 14 også. Ja. Det er rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Og det er jo også, altså, gevirtstraminer, man kan jo nok godt, man kan jo vælge at prøve at gære den helt ud, så kommer vi højt op i alkohol. Ja, det er fuldt. Ja. Den har noget af det her klassiske gevirtstraminer duft. Jeg synes, det dufter fantastisk. Der er lidt, hvad hedder det, de der passionsfrugt, der er... Litchi. Litchifrugt, og det, altså, det er klassiske, især passionsfrugt, der er klassisk og udgæret gevirtser. Det var det navn. Nej, jeg synes det er fantastisk. Men det er nok det navn, hvis det var forkert flest gange i min vinsamling. Ja. Rigtig, rigtig behageligt. Jeg har den her klassisk krydrede, sådan lidt urtede ting. Masser af litchifrugt, masser af passionsfrugt, en lille smule ananas også. Virkelig, virkelig interessant klassisk stuff. En lille smule mineralitet også. Smagen mangler noget syre.
er mit. Altså passionfrugten er der helt sikkert. Der er noget lidt peber, lidt muskaten og sådan lidt krydder. Den er meget... Muskaten, ja. Ja. Den er nærmest olieagtig. Altså, den er fed. Mm. Og jeg synes, man er syre. Jeg vil sige... For det bliver sådan lidt en... Det bliver lidt flappet på en måde. Det er ikke så elegant. Jeg er rimelig uenig. Jeg vil sige, at det her det er en af de mest sådan, lette, elegante hibiskusminer, jeg har fået. Men jeg vil give det ret i, jeg kunne også godt bruge mere syre. Ja. Men jeg forventer det ikke i sådan en hibiskusminer. Jeg er meget positiv overrasket over, at den er så let og fin og elegant og sådan helt sådan delikat, skrøbelig. Og samtidig har intens smag. Måske lidt flappet til sidst i eftersmagen, og der kunne man godt bruge noget syre der. Det har givet dig fuldstændig ret i. Jeg synes, den der note muskaten, det er rigtig godt ramt. Den har virkelig nogle komplekse ting. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. Men mangler sådan ting. Skal vi prøve at hoppe videre? Ja. Til producent, der hedder Obernai. Karl Obernai. Fra Skjoldburne også. Mm. En lidt billigere ting til 100 kroner. Det er meget. Ja, vi har haft det her hus også i vores maraton. Ja, førhen. Ja. Så det kan vi ikke gå så med i dybden med. Den virsen, vi snakkede om før, den havde en alkohol på 14, ikke? Og vi er et år, der er, hvad? 2010, ja. Så godt. Den er klassisk år i 2011, men ja, super godt år. Og her der er det mere lysefrugten, som lysefrugten, der spiller ind, synes jeg. Ja. Den dufter også lidt mere slikket, synes jeg. Lidt mere som om, at den faktisk vil være sød. Ja. Der er lidt mere sådan orange-gul sodavandsis-duft over det. Ja. Men så er heller ikke på samme måde lige så meget op ad glasset, som den anden var. Nej. Men ikke kedelig. Altså, nej, det, men den er sådan lidt mere ja. På plastet. Enig. Lad os prøve at... Se hvad smagen siger. Den er ikke lige så poleret som den anden. Der er noget god smag. Der er lidt bitterhed til sidst eftersmag. Mm. Fin nok eftersmag. Jeg synes, den er lidt svær at sige noget om, fordi jeg synes ikke, den er ikke markant i nogen retning. Den er ligesom meget sikker. Og det kan være fint. Det er jo sådan noget, altså, det er sådan noget, man vil være sikker på at kunne servere til alle. Det er sådan noget, alle vil kunne lide. Det smager godt, men den er også lidt kedelig. Ja, fordi den er bare et billedet produkt. Uden. Og det er jo ikke noget galt med, kan man sige. Nej, men den vil heller ikke noget. Nej, det er svært at sige noget specifikt om den, fordi den ikke bevæger sig nogen ret specielt. Ja. Den er ikke sød, synes jeg ikke. Jeg synes, den er mere over i den tørre, men der er stadig lidt aroma og sådan. Mm. Det er sådan, der bevæger sig indenfor. Ja, ja. Nej, den er ikke særlig sød, men den har den her naturlige sødme, som gyrosmin har. Ja. Meget klassisk, kan man sige. Lad os bare hoppe videre til... Skyld det først. Ja. Det er mit. Nej, det er ikke. Så får du skylder her. Tak. Med det samme en mere gylden farve. Og det var fra domænen. Okay. Okay, sådan her. Vi har været meget glade for førhen. Importeret af Vinmonopolet står til 200 kroner. Og så på tilbud, hvis man køber 6 stykker til 180 kroner. Ja. Økologisk. Fra 2011. Det er igen i den varme overgang. Præcis. Hold da op en farve. Ja? Ja. Kommer lige. Her, jeg synes, der sker noget andet her. Altså, du har en næse, hvor jeg tænker citrongræs. Ja. I forhold til det andet, ikke? Som... Den er faktisk ikke så eksklusiv, som jeg havde regnet. Nej, men den her... Der er noget passionfrugt, men ikke på den samme klassisk stand. Jeg synes faktisk, det er meget sjovt, ikke? Men jeg synes faktisk, den er mere afdæmpet. Jeg synes, citrongræs er meget godt, det er. Men citron skal også måske...
Den er lidt mere afdæmpet. Måske en vin, der skulle have været en tur på karaffel først. Ja. Prøv lige at tæske noget luft ind i den her. Ja, der sker ikke så meget i duften faktisk. Stille og roligt duft. Jeg synes, der er nogle... Altså... Der er nogle noter, og man vil også blive tilfredsstillet, hvis man forventer gebyrstaminer, og det får man også, men den er ikke sådan kæmpe på nogen måde, synes jeg. Jeg synes, den der høde citrongræsting er lidt ud over, hvad du bare kan forvente i en standard ting. Ja, men jeg er ikke så imponeret af det så. Nej, det kan jeg jo fornemme. Stjernefrugt. Ja, nu. God morgenskyld. Der sker mere dog i smagen. Ja. Klar din olierede ting. Præcis. Jeg synes lige, at du skal slå fast det her med det olierede. Ja. Hvis I har hørt, hvad jeg kan sige. Bare sådan fed, cremet, sådan, den dominerer tunden tunge, når den kommer ind på tungen, i modsætning til de andre måske. Ja. Stor, bred i smagen, favner bredt, masser af eksotiske, gyldne frugter, og når man spytter den ud, så får du det mest intense eksempel på det der gevyrstaminer krydderi til. Lige der, man... Det klassiske gevyrstaminer krydderi. Ja. Det, jeg står, som alle gør. Det står lige ved sådan der herfte på ja, det gør det. Det burde det gøre. Ja. Hvad synes du? Jeg synes, det er godt. Jeg havde egentlig ikke forventet den her power fedme, lige når man får den her. Så på den måde, jeg skulle sige, hvis man ser sådan på den, at der måske mangler en lille smule rød tråd, men jeg synes, det smager godt. Det smager rigtig godt. Jeg synes, det er sødt. Jeg synes, eftersmagen, den er lang, den er faktisk meget lang, synes jeg. Ja. Vedholdende, og så nærmest, det virker lidt, altså, fadagtigt, ikke? Jo, og det kan man sige, det er noget, vi ikke kan snakke så meget om, men i Alsace, ligesom i Tyskland, går man jo ikke op i fad. Man bruger ikke det her med nye fad. Der er nogen, der eksperimenterer en gang med, men det er jo ikke noget, man bruger særlig meget, og man bruger heller ikke manulaktisk skæring særlig ofte. Det vil sige, at man vil gerne bibeholde det der friskhed, den friske æblesyre. Der var lige lidt fakta, når man tager det her. Jeg synes, det er rigtig godt. Jeg synes, det er synd, at duften ikke fylder med. Jeg synes, duften er ikke fantastisk, synes jeg, men jeg synes, smagen er genial godt. Lad os prøve at sætte nogle anbefalinger på. Lad os gøre det. Myre, gevyrstaminer 2011. Ja. Jeg er glad for det. Jeg synes, det er anderledes gevyrstaminer end så meget andet. Ja. Jeg synes, det er super. Hvad er du på? Ja, det er svært. Jeg er på 87 neutral på den. Okay. Jeg er... Ej, jeg vil sige, jeg er på... Ja, det ryster mig lidt, det der mark. Jeg var nok lige gensmag. Men godt køb mig 93, for ikke. Har det fedt, ikke? Mhm. Godt køb. Jeg synes, det er rigtig godt. Godt. Skal jeg så også bare sige frem? Kom bare, så skal jeg rette dig bagefter. Ja, det gør det bare. Ja. Køb ikke. 3,84. 84 point, så er vi også søde, fordi det er, men det er jo ikke, der er ikke noget særligt. 84, det er stadig en overudvidende, og det er den faktisk talt, ikke? Den er jo bare vild. Ah, jeg vil sige neutral, fordi jeg vil give dig ret i, det er ikke noget super køb. Men så vil jeg sige 85 point, neutral. Okay. Så er vi jo ikke så langt fra en anden der. Udover at du synes, jeg skal overveje, når vi køber det, hvis du tænker, man behøves. Okay. Boy Gale. Yes. Hvad siger vi til det? Det er godt. Det er rigtig godt. Det er det. Jeg kan super godt lide det. 90-91. Det er omkring. Ja, yeah. Det er det. Det er bare lige, hvorhen vi skal lægge. Vi kan godt sige, jeg synes faktisk, smagen hiver den op på 91. Duften hiver den sådan lidt ned igen. Lad os sige 91. Prismæssigt 200 kroner, det er måske bare neutralt. Den er svær, ikke? Jo. 91 er rigtig dårlig til 200, kan man så sige. Nej. Skal vi sige godt køb? Ja, lad os give den det. Ja. Godt køb! 91 point. Neutral. 85 point. Og godt køb. 90 point til min ret. Jeg kan godt huske, hvad?
også selv sagt det. Skål, skål.